så vil vi gerne lige have mostanella til at lave noget sund mad. Kan det? Kan det? Ja, det tror jeg godt. Kan det komme i frityren? Så går den. Føj, for fanden, eller? Prutteshirtøj. Der er ikke nogen billeder til nogen sociale medier. Nej, nej. Selvfølgelig ikke. Brug min taske. Du er kjønt med mig. Og det føles mærkeligt. Fuck, hvor du på halen. Lad os se. Ja. Nej! Peter, for helvede, mand! Gud, du løber ikke engang. Du går! Skal jeg prøve at køre hurtigere?